Det viser, at vi får belønning, glædefølelse, når vi arbejder sammen og når vi straffer en anden. En syndebuk er nødvendig for sammenhold i gruppen. Og hvis ikke der er nogen, så opfinder man en fjende af gruppen, en udenfor. Hvis folk i en gruppe hverken kan lide hinanden eller er afhængig af hinanden, ja, så må man opfinde en fjende udefra, som skaber sammenhold i gruppen. Og det er det, der hedder syndebuk-teori. Og ny hjerneforskning, hvor man scanner hjernen, for når den føler glæde, viser, at